og velkommen ombord fly nummer 747. Vær venligst opmærksom på de følgende sikkerhedsprocedurer. Hvis kabinetrykket falder, vil iltmaskerne blive udløst. Hvis du sidder i en del af flyet, der stadig har et tag, placer der masken over mund og næse. Gå venligst ikke i panik. Skulle det ske, at flyet er angrebet af missiler, spænd da sikkerhedsselet. Ret stoleryggen og sørg for, at bordet er i opslået tilstand. Gå nu i panik. Bag de officielle undersøgelser af de mest forfærdelige ulykker i moderne flyhistorie. 13 fatale ulykker. Premiere 5. maj på Viasat Explorer.